Hej, jeg skal prøve at fortælle dig lidt omkring løbeskemaet og programlægningen i forhold til løbeskemaet. Løbeskemaet er inddelt i forskellige niveauer fra 1 til 10, og niveauerne kører fra 500 meter op til plus 42 km. 500 meter, 3 km, plus 3 km osv. indikerer blot det niveau, som du kan løbe uden pause. Så står der for eksempel 5 km, så skal du kunne ligge og løbe 5 km uden pause for at kunne indtage det her niveau. Kan du løbe 5 km i en god tid, en hurtig tid, så ligger du på det niveau, der hedder plus 5 km. Og det samme gør sig gældende for plus 10 km, plus 21,1 km eller plus 3 km. Så det er altså det niveau, du kan løbe, enten i almindelig tempo eller i en hurtig eller god tid, i forhold til om der er et plus foran. Kigger vi mere på de ting, der sker i skemaet, så er der det, der hedder MI, som er max intensitet. Det er altså så hurtigt som muligt, så når man indikerer et interval, at man skal løbe med 100% af MI, så betyder det hurtigst muligt. Er det 80% af MI, så er det altså den procentvise intensitet af den her max intensitet. Så er der det, der hedder PI, som er pulsen, altså ikke maksintensitet, hvor maksintensitet er procenten af det, du hurtigst muligt kan løbe, eksempelvis på en 100 meter, hvor du løber fuld gas, så kan det være 80% af det, du skal træne ved maksintensitet, 80%. Men når der står PI, så betyder det procentvis af pulsintensitet. Det betyder altså, at det er procenten af din maksimale ildoptagelse eller pulsreserve. Så står der for eksempel, at du skal løbe med 80% af PI, så betyder det, at du skal løbe med 80% af pulsintensiteten, eller pulsreserven, som du så skal udregne eller bruge dit pulshår i forhold til at få den rette belastning. Der står også lidt omkring alternativer til lygtepæle i forhold til niveau 1. Når der står, at man kan løbe nogle intervaller fra lygtepæl til lygtepæl, så kan det jo lige så vel være vejtræer eller vejreflekser, andre punkter, man selv finder ud i horisonten. Så når du finder et niveau, er du for eksempel en, der kan løbe 5 km, men ikke i en hurtig tid, så ligger du på niveau 4. Og det her niveau 4, der ligger der så forskellige former for intervaller og distancer, du bør træne ud fra i forhold til at opnå en fremgang og nå op på det, der hedder plus 5 eller 10 km osv. i de andre niveauer. Så der er nogle gode eksempler på, hvordan du kan lave dit intervalløb eller dit distanceløb. Går vi ned i den, der hedder eksempel på belastningscyklus, så er det jo et eksempel på, hvordan man kan belaste sig selv hen over en uge, alt efter mange træningspas, man har. Så man kan have fra 1 til 6 træningspas om ugen i det her belastningscyklus. Så kigger vi for eksempel på uge 1, så kan man vælge at have et træningspas om ugen, man kan vælge 2, 3, 4, 5 og 6, og man forholder sig til de kolonner, der er i forhold til, hvor mange træningspas man ønsker at have. Så ønsker man at have 2 træningspas på en uge i de 7 uger her, så forholder man sig kun til kolonne 1 og 2, altså træningspas 1 og 2 kolonnen. Ønsker man 5 træningspas, så forholder man sig til de 5 første træningspas i kolonnen. Belastningen ligger så for eksempel i uge 1 på træningspas 1, at det er niveauinterval. Så man skal altså finde det niveau, man har op i løbeskemaet. Og det kunne for eksempel være det her 5 km, at man kan løbe den, ikke i en god eller hurtig tid, men man kan løbe 5 km uden pause. Jamen så er det det niveau, man går ind i og finder et intervaltræningsprogram og gennemfører som det første træningsprogram. Kigger vi så på træningspas 2, jamen så er det igen niveauinterval, så det vil sige, at man igen skal gå ind på sit niveau 5 km og finde et intervaltræningsprogram. Ønsker man træningspas nummer 3, så er det niveau distance, så man skal altså finde et distancetræningsinterval inden for sit niveau. Hopper vi for eksempel ned til uge 3 og går hen på træningspas nummer 3, kolonne 3, så står der under niveau interval. Det vil sige, at man skal finde et niveau under sit, eller man skal finde en kolonne under sit niveau. Så ligger man på 5 km i niveau op i løbeskemaet, jamen så finder man i løbeskemaet et niveau, som er under de 5 km. Så det kunne være niveau 2 og 3, altså plus 3
eller 3 km, hvor man går ned i skemaet og finder et interval, som man har lyst til at løbe. Så man går altså ned og finder et interval under ens niveau på 5 km eksempelvis. Og sådan kan man finde sine niveauer eller sin træningsanbefaling i det her belastningscyklus-skema. Der er også niveau-restitutions-træningspas, hvor man går op og finder et restitutionstræningspas op i skemaet for at have sådan et restitutionspas. Og dermed en mindre hård dag, som bliver opfyldt efter en hård dag eksempelvis. Så på den måde kan du bruge belastningscyklus-skemaet til hele tiden at finde det rette niveau, om du skal træne på niveau eller under niveau. Og igen i forhold til, hvor mange træningspas du ønsker at have i de her 7 ugers cyklus. Og man kan starte cyklusen forfra efter 7 uger, og hele tiden holde øje med ens niveau i forhold til, hvor man skal finde sig selv i det her løbeskema ovenfor. Sidst så er der lidt omkring planlægning længere nede på siden. Og nogle enkelte punkter, som er gradueret i forhold til hinanden, hvor punkt 1 er vigtigere end punkt 2, 2 vigtigere end punkt 3, og så fremdeles. Det drejer sig lidt omkring det her med at mærke efter sin egen krop, mærke efter, hvordan man har spist, sovet, drukket det sidste døgn. Det drejer sig om det her med at kun øge et parameter ad gangen, så lad være med at skrue op for den tid, man træner, samtidig med at man også skruer op for belastning, altså den intensitet, man ligger i træningen. Så man begynder altså ikke både at løbe længere tid, men også at løbe hurtigere. Man øger kun et par meter ad gangen. Så for eksempel at begynde at løbe i længere tid, nogle længere distancer, og stille og roligt, når man er op på den distance, den tid, man ønsker at træne, så kan man begynde at øge intensiteten også. Og så drejer det sig lidt omkring det her med ikke at træne noget, man ikke har lyst til. Mærke efter sin egen krop i forhold til, og har man lyst til at træne interval en dag, så kan det være dagen, hvor man skal gøre det, frem for at træne distance, som måske er det, der ellers slå i kortene, eller omvendt. Og ellers generelt at kunne lytte til kroppen. Så der er 5 gode punkter i forhold til ikke at opnå overbelastning.